Han samler level. Og vi turner nu. Jeg fik ikke engang et assist. Go for it, mand. Jeg har flash. Ja, fuck det gay, det her lort. Fucking TP er bare herover til. Surprise, I won't, bitch! Overlev lige. Overlev lige. Nej, det der! Kom lige hen! Kom nu! PlayStation TV! Hvad laver ham der i toplane, mand? Hvad laver han? Bliver han NV1'et? Han kan jo ikke noget, mand. Han er fucking færdig. Han bliver jo 1v1'et. Please, Ken, du har PlayStation TV det der. Ja, jeg har PlayStation TV det der.